Så det vil være slut på nytårsfesten, og der har været gang i den. Og det er sgu meget pænt. Dansegulv. Men herinde, det ser jo fantastisk ud. Det ser ud som om, der er til lettere afstøvning. Så spisebordet. Og så går vi ud i køkkenet. Og det er jo fantastisk. Så bliver det ser ud herude. Godt nok rodet vi er til herhjemme, men det her, det overgår. Hvis det er alt. Der ligger... det ser giftigt ud. Der ligger vist et par gode arbejdstimer her. 1. januar. Og der er stadig mere mad, så de går ikke sultne herfra. Hold i kæft. Ja, sådan starter der et nyt år. Spændende.